Jamen, hvad fanden er det? Det er ikke Øpfo. Prøv at gøre det. Ja, det ved jeg så ikke. Er der åbent nu bil? Ja, der er åben. Og Jens går klar til hans Heim SR 20 3006 på 100 meter bane. Det er rimeligt. Skyde det er så det første skud på samme sigtekår. Ja. Uden at lave noget om. Så se om det er dig, eller om det er vinden, eller hvad det er. Rundt og rundt og rygge. Ski med det. Lige stille lidt op. Så hvordan ser det ud med vinden, Henrik? Der var til højre, ligesom det passer, så skyd samme sted igen. Ja. Ja, jeg er glad for helvede. Og det er nok en god idé. Nej, den sagde for langt over mod venstre, den der. Der sagde jeg lige ved siden af. Prøv. Det er lige oven i. Det er det samme. Det er nok det samme. Det er da stabilt. Prøv en gang mere. Ja, det var sgu da hul i hul. Det er da noget. Det er hul i hul, ja. Det er da noget kikkertjustering. Vi er ude i. Det er bare et par klik til venstre, ja. Jamen Jens, vil du ikke justere? Nej, han tager et mere. Jeg tager lidt. Jeg har aftalt 3. Skal skyde 3 Okay. mindst. Det er det samme igen. Hold da kæft, mand. Du skal lidt til venstre. Prøv at se vinden. Vinden er alle 3 gange Det er stabilt. til højre. Prøv at se. Alle sammen 3 til højre og ned. Det har jeg aldrig set så præcis før. Nå, men, det har jeg ikke. Men Det har I heller ikke set. skal vi prøve at køre den en lille smule til venstre? Fordi det der, det er for meget. Det er for meget, selvom det blæser med 7. Ja. Den skal have en lille smule. Skal prøve det? Er du sikker på det? Du bestemmer selv. Det er jo den blæser til venstre, ikke? Blæser til højre. Eller til højre, ja. Ja, og du skyder til højre. Nej, Men jeg har slet ikke set det er 7, 10, 20, det er 30 mm. Den kan godt tåle en lille smule til venstre. Er det nu klogt? Ja, det kan vi godt gøre. Du bestemmer selv. Jeg kan godt lade være. Ja, Tag nu og justere, for det der, det skal justeres. Det skal simpelthen justeres, fordi den ikke skal... Men Nå, det der, det tør jeg så godt at gå til prøve til. Jamen, den skyer pænt, men det der, det kan du da justere derude af. Det er, ved du hvad? Ja, men nu tager vi lige... Nu skyer du, John. Så skyer jeg. Ja, lige lad den hvile lidt. Jeg har taget kapsen af. Hold lige den. Henry, Her. jeg stopper den her Ja, gør det. maskine. Her, hold lige. Du skal filme, så man kan se, hvad han laver. Og så skal du filme lidt der og på Johnny, og så helt ud.
det går da godt. Johnny, Ja. stop. Den skal herned. Den skal herned og ligge. Den skal helt frem i hullet. Det er lige en ommer. Det er en ommer-video, den Den her. skal helt frem i hullet. Det er jo en total amatør. Og så er man ikke lægge den derop, så ridser du din bøs og... Ja. Det er en ommer. Jens, stop den. Så er man helt frem. Sådan der, ja. Og så kan du gøre, hvad du vil. Og så få den ladet op og gøre den klar, Johnny. Ja. Og nu skal jeg lige skrue. Den er lang. Den er, kæft, den er lang flad her. Den er klar. Ja. Alle andre, det er sådan en rund en med det samme. Den der, den er lavet til at køre frem og tilbage. Så lad op. Må jeg lige prøve at se, om jeg var der. Ja, det var fint. Jeg har den klar i linsen. Ja. Og det er godt. Lidt til højre, men lige midt i. Du skyder 2 mere, Johnny. Okay. Så kan vi regne ud bagefter, hvad vi skal. Jens, du skal 4 klik til venstre. Så med vinden, så skal du nok Ja, det er en tomme, eller det er en kvart tomme. Ja, 4 klik for en tomme. Nej, en kvart tomme. Ja, men det er også 7, 14, 21, 28. Ja, jamen, Du det skal er omkring 3 klik til venstre. Prøv med 2. Ja. Satan, det er godt det der. Samme sted næsten. Prøv lige at vente lidt. Der er lige en fejl, det skal vi lige have til at... Nå, da. Ja, men Men de sidder fint, Johnny. Prøv at vente jeg lidt. kører lige lidt til. Nej, du skal ikke gøre noget endnu. Du skal mindst skyde 3 skud, Ja, før du gør noget. Du kan regne med. Og sådan er det. Okay. Kig på vinden. 7-5, det er næsten det samme. Prøv lige igen. Ny serie. Vi ved, hvor de er. Det mener jeg, jeg lige skal prøve at give en lidt til. Nej, Ja, Du skal du kan bare se den der. du skal skyde igen, og så gør vi det bagefter. Ja, 3 bare skyde det der, mindst. så det er det. Altid 3 skud, før vi begynder at justere. Den første, det er bare en renser. Ja. Jamen, hvad skal jeg sige? Du skal også en lille smule til venstre. Højden den er fin, det skal du ikke lave om på. 3 klik til venstre, Johnny. Og det skal Jens også. Ja. Jeg starter lige med en først. Må du bare nå i? Du skyder 3 skud, som du plejer. Jamen, jeg har altså ikke ret meget af den her. Nej, men så må du købe en ny kasse. Jeg har ikke råd. Du har masser af penge. Jeg er fattig, jeg er arbejdsløs. Er du den eneste af det? Nej, men jeg har gæld. Gæld? Er du gal, eller Har du mere gæld end 500.000, eller hvad? Ja. Nå, jamen, så er vi lige værdige. Okay. Jeg kan ikke sige noget, der kan høre. Så er det helt galt. Jamen, hvad er det, vi går ud på? Bare tag den ud. Tag nu, det. Hvad sker der her? Det må du spørge dig selv om. Den er på den mauser der er noget galt. Mauser? Det er da ikke en mauser, du har. Nej, det har jo Nå, jamen så kom der i gang. Det var da den forkerte vej. Nu går det da helt galt for dig. Den er justeret ind efter kvalitet. Du må heller ikke have rem på banen, det ved du godt, ikke? Altså, skal vi snart anmeldes til... Den er sammen så klog. Skal vi snart anmeldes til politiet, eller hvad? Hvad de siger, du sælger has og nøgler? Politiet! Politi! Præcis. Det var sgu lige den på høj.
Den er klar, Hans. Godt. Kan I se vinden nogen steder? Nej, men det er nok noget hen det samme. Du skyder bare igen, som du gjorde før. Jeg prøver. Lige snart du har skudt, kan du se, hvordan vinden den var. Ja, det er det. Ja, det er jo næsten det samme, og vinden var faktisk også det samme. Så er det ikke gen ret meget, de der 3-4 Nej, men han skyder lige 2 skud mere, og det kan være, det var ham, der gjorde det der. Så prøv lige igen, Jens. Det er det samme. Jeg giver altså min. Jeg giver den altså nogle flere klik. Så det bestemmer du selv, men det er 4 klik til en tomme. Er det? Ja, det er det. En fjerdedel tomme hver gang. Hvad siger du, Jens? Vil du også have et par klik mere? Det er 7 vind, som det var før. Det er nøjagtigt samme vind. Sidder samme sted. Og du har ventet. Den er kold. Den er klar igen, jo. Skal du prøve at give en par stykker mere? Ja, vi kan have den mod venstre, ikke også? Jo. Nu kan den 3. Det står oppe og kigger. Den vej. Ja. Det står oppe og kigger. Det var 3. Ja. Kvart tomme, 1 klik. Ja. 4 klik til en tomme. Præcis. Og det er omkring 30 mm, jeres sigt er ude af. Og så lidt vind, så trækker vi 5 fra. Så er det omkring 15. Ikke også? Har du klikket på den? Ja. Hvor meget? 4. 4? Det er det samme. Ja, lidt bedre. Men jeg tror, du skal passe på med at gøre det for meget nu. Bare tryk til, Johnny. Den skal ikke rykkes med. Lav 2. Nej, ikke mere. Prøv at se her. Du er kun 15 mm fra, og der er altså vind. Der er vind til højre, Johnny. Er du det? Ja, det er så. Lad nu være med at rykke mere. Okay. Skyd det samme igen. Og så lav 2 magen til, så skal du ikke gøre mere. Blæs altså lidt til højre og lidt her fremad. Hold op, det er godt, Det er fantastisk, det der. Den ser sat mig lige i, der. Perfekt. Jamen, hvor Det er godt. flot, det der. Hvad skal du have? Fantastisk. Altså, Den får lige et skrald mere. du skal ikke dreje mere på den. Nej, ved du hvad? Jeg gemmer lige til... Derover nu. Ja, til rådyr. Ja. 3 skud, hul i hul, altså. Hallo? Prøv lige se. Det er helt vildt. Det er fantastisk. Og det gjorde Jens om, at hans Heims og Manlægger, eller hvad var det? Heim. Schultz og Heim. Nej. Det er så 20. 30.06. Sådan, Johnny. Tillykke med din nye riffel. Sådan.